No more than. Yes, ma'am. Har du ikke kaldt noget mad? Helt ærligt. Hvad er du her, mand? Det her, det er ikke det mad for det fine. Det er fandme usund sager. Prøv at se på den her. Oh ja, det er gode sager. Jeg tror, den der har været i jorden. Sundt og godt. Jamen, det er ikke været i jorden. Det er godt sige, at den er nyt. Fuck. Nej, jeg er gået på mit mad, det kan slå dit ukrudt til hver en tid. Ved du hvad, det er ved med, at mit kan slå dit. Skal vi lade komme af på en prøve, eller hvad? Bring it on, bitch! Jeg skal nok slå ham på min høje lyserøde farve her. Yummy! Moin, moin. Sæt dig ind og bad dig med dig ud. Sæt. Hvad? Åh ja, det er ulækkert. Åh, det skal vi nok få gjort rent, det kan du sige. Fy for helvede, hvor er det ulækkert. Haha, dine grøntsager skader ikke mig. Ja, som jeg sagde, grøntsagerne vinder altid.